Jeg har studeret skrivekunst ved Syddansk Universitet og er uddannet dekorationsmaler. Jeg har en række bøger og udstillinger bag mig, og har udstillet til forskellige steder som Christiania og Det Kongelige Bibliotek. En maleriserie kan blive til midt på stuegulvet eller i haven. Senest der er jeg som noget helt nyt begyndt at eksperimentere med blæk og lærred. Jeg mixer blækcocktails i glas og arbejder med den koncentrerede farve og cocktailglassenes form, skaber planeter og universer på lærreder i forskellige størrelser. Jeg udvikler tit idéer og koncepter ved vandet eller i haven, og har indrettet atelier i drivhuset og eksperimenterer ofte med forskellige teknikker og materialer. Billeder og ord er ilt for mig. Min drivkraft. Helt enkelt sagt kan jeg opleve lykkestrejf, når jeg maler. I skriveprocesser føler jeg mig fri. Jeg elsker at være midt i det skabende rum. Midt i en kreativ proces, hvor man kan bevæge sig alle steder. Være alt og prøve alt. Jeg elsker det hvide lærred. Den første blanke side i den åbne bog er vidunderlig, fordi alt kan ske.